Coaching er et praktisk redskab til at få det bedre. Det foregår ved kontakt imellem healer og klient, hvor der sker en form for overførelse af energi eller kraft. Ofte fører dette til en lindring af smerter og en forbedring af klientens psykiske eller fysiske tilstand. Undervejs i healingen taler jeg med klienten om, hvordan det går. Så i den time healing varer, så er der en blanding imellem snak og stilhed. Jeg arbejder primært med hænderne. Når jeg holder mine hænder over et område, hvor der er smerter eller gener, så føles det oftest som en varme, en stikken eller prikken. Og så holder jeg mine hænder der, indtil det aftager. Klienten mærker ofte en forbedring. En behandling starter med en kort samtale om, hvad problemet er. Folk kommer med alle mulige ting, fra depression til seneskedehindebetændelse og kræftsygdomme. Der er to områder, som jeg efterhånden har specialiseret mig i. Det ene er healing med lyd, hvor jeg bruger stemmen i forbindelse med hænderne til at forstærke effekten. Det andet er drømme. Jeg har i mange år arbejdet med jungiansk drømmeanalyse og kan se, at det giver muligheder for en kortlægning af det spirituelle og psykiske landskab, der med fordel kan kombineres med et healingforløb. Jeg ved, at der er mange, der er lidt skeptiske over for healing, og det forstår jeg sådan set godt. Jeg prøver at holde hokus pokus nede på et minimum, sådan så healing opfattes som noget dagligdags. Netop som et praktisk redskab, som man kan bruge til at få det bedre. Ring eller skriv til mig, hvis du mener, at healing hos mig kunne være noget for dig. Telefonnummer og kontaktoplysninger står på hjemmesiden.